Halløj derude, og velkommen tilbage til min podcast. I dag, der skal vi nemlig tale om jalousi, og hvordan det har været for mig at være igennem nogle par forhold med jalousi, og hvordan det vil sige at være jaloux, og hvad for en følelse man får ind i kroppen. Det skal vi ind på i den her podcast. Så velkommen til den her podcast her, dig der lytter med. Mit navn, det er Mila Søgaard Jensen, og det er mig, der har denne podcast-serie, Hvem er jeg? Del 2, hvor vi skal ind på jalousi. Hvis du har prøvet at være jaloux, så tror jeg godt, du kan kende det, som jeg skal til at tale om. Og hvis du ikke har, så lyt, fordi at det er noget, hvad kan man kalde det, folk vil sige, at jalousi, det er sådan, man føler, at man ikke kan kontrollere sig selv. Altså, man føler, at man skal være overvåget på en person, man skal bestemme over en person, og man skal altså noget. Det skal vi ind på den podcast. Så læn dig godt tilbage og nyd denne podcast her, fordi det bliver kun dig og mig, der skal hygge os i dag. Så det her, det bliver virkelig hyggeligt. Jeg glæder mig så meget til at fortælle dig min historie. Lad os skrue tiden tilbage til 2021, hvor jeg virkelig kunne mærke min allerførste kærlighedsgnist i en person. Jeg har aldrig nogensinde følt en ægte kærlighed og forelskelse, som jeg gjort lige præcis på den dag og på det tidspunkt. Som om at det var sus gennem min mave, gennem min krop, som jeg aldrig har følt før. Og det var der, jeg virkelig kunne mærke, der er et eller andet her, jeg virkelig godt kan lide. Jeg blev mere og mere forelsket i den her person. Og vi endte så også med at snakke rigtig godt sammen og blive kærester. Og det gik super fint. Vi havde det super godt sammen, og vi elskede hinanden ufattelig meget. Indtil da det gik galt med jalousi. Lige pludselig så begyndte vi at få sådan en ejerfornemmelse, at vi skal kontrollere hinanden. Vi skal styre, hvad hinanden skal have på, og hvad hinanden vi skal, og hvad vi laver. Og vi skal bestemme rigtig, rigtig meget. Og det er ud i diskussioner konstant. Rigtig voldsomme diskussioner, som der påvirker skolen. Fordi jeg gik jo i klasse med hende her. Og mine kammerater og alt sådan noget, vi endte skulle så med alle sammen, og det pludselig slår os sammen mod hende her, fordi at nogle gange så tog min jalousi så meget overhånd, at jeg kunne finde på at begynde noget, der fucked. Altså, det er virkelig slemt det, som jeg har prøvet med jalousi, og det er en virkelig grim følelse. Man skal lære at stole på sin partner, og lære at respektere, og hvis man kan mærke, at man er ved at blive jaloux, så skal man sætte en stopper for det, finde ud af, og vide, at man faktisk godt kan stole på hende her, eller på ham. Men den så ud i, at vores klassekammerater, de så rottede sig sammen. Vi samlede nogle par folk. Så var der den ene svin efter den anden. Nogen var voldsomme, nogen var ikke så voldsomme. Nogen havde sin holdning, og ja, det var virkelig voldsomt. Og til sidst så kunne vi det ikke mere, så slog vi op, kom vi sammen igen, og så skete det bare det, der ikke måtte ske. At vi kom sammen, og det aller værste, der min jalousi var blevet værre. Så prøv at forestille dig, at det, som jeg lige har sagt, bare sådan 10 gange værre. Som om, at du bare lige får en ordentlig los af altså sådan en virkelig, virkelig tung træningsvægt ud over dig på 100, eller på 1 ton. Prøv at forestille dig for det ud over dig. Altså, så slemt var det virkelig til sidst. Vores diskussioner blev meget, meget, meget værre. Vi
kunne ikke til sidst finde ud af, om vi passede godt sammen, eller vi bare skulle være venner. Og den ud i, at vi slog op, og det blev afgørende runde, eller ikke runde, men det blev så afgørende, at vi ikke skulle være sammen. Og så tror jeg nok, at vi blev venner, og det hele var godt. Nej, det gjorde vi ikke. Selv den dag i dag er vi ikke gode venner. Vi taler godt sammen, og vi kan snakke godt sammen, men vi er ikke gode venner efter det. Så man skal virkelig passe på, når man træder i et forhold, om det kan ødelægge en. Og hvis du kan mærke, at du er ved at blive jaloux, så gør noget ved det med det samme. Så for at kontrollere din partner, fordi det er overhovedet ikke sundt. Det er virkelig usundt at være i et forhold med jalousi. Selv hør på mig. Jeg har prøvet det. Og selv den dag i dag taler jeg åben ud om det. Og det skal du også, hvis du har jaloux. Eller du er jaloux over for din partner. Men så startede jeg så på efterskole. Eller ikke på efterskole. Men så fik jeg så en anden kæreste. Og hende blev jeg endnu mere glad for. Den forelskelse, som jeg havde i hende, var bare noget helt andet end det første, jeg begyndte at få her i 2021. Men så i 2023, der begyndte jeg at få den forelskelse igen, men bare på en anden måde. Og det var en meget mærkelig følelse, fordi jeg aldrig følte sådan, som jeg følte før. Så vi blev så kærester, hende og jeg. Jalousien kom selvfølgelig igen. Og det tog overhånd. Vi var tit og diskutere, og fordi hun var bange for, at jeg ville forlade hende og være hende utro og alt sådan noget. Når jeg har sagt, det kun er hende, jeg vil. Og jeg har det sådan, når jeg går sammen med en person, så er det den person, jeg gerne vil. Så er det ikke alle mulige andre. Fordi jeg kan ikke drømme om at være en utro. Det kan jeg virkelig ikke. Jeg kan ikke se nogen grund til at være en utro. Vitterligt. Jeg synes, det er bare det dummeste nogensinde. Men så kom jeg så sammen med hende. Vi havde nogle diskussioner. Og hendes forældre var tit ind over og sige, at det her, det er ikke godt. Det er virkelig usundt. Så hun slog op med mig. På et tidspunkt, fordi hun gik på efterskole. Og jeg var knust. Fuldstændig. Jeg var helt nede. Jeg kunne ikke tænke, jeg kunne ikke gøre noget, jeg kunne ikke spise, jeg kunne intet. Siden der har jeg bare haft den fornemmelse, at jalousi, det er giftigt. Det er fandme giftigt. Altså, jeg vil nærmest sige, jalousi, det er farligere end alkohol. Altså sådan, hvis det stod til mig. Men så kom vi så sammen igen, hende og jeg. Og vi prøvede. Og det gik godt. Men så begyndte det der jalousi igen at tage over. Vi kunne ikke kontrollere det. Vi prøvede alt. Hvorfor det så at stoppe? Men det duede ikke. Så på et tidspunkt, jeg kan tydeligt huske det her. Der var hun hjemme hos mig. Hun skulle sove. Vi har lige været til sådan noget familiefest hjemme hos min familie. Det sidste gang, jeg nogensinde kysser hende, det var nede på parkeringspladsen ude foran min lejlighed. Der kysser hende farvel. Det var sidste gang, jeg ser hende, før hun slog op med mig, og før jeg blev endnu mere knust, hvor jeg fik lyst til ikke at være her mere. Jeg græd virkelig, sådan virkelig. Jeg var helt knust. Og der har jeg bare indset, at jalousi, det er sgu giftigt noget. Jeg har virkelig indset, at man skal virkelig passe på, hvem man træder ind i et forhold med, og man virkelig kan stole på personen. Altså, man skal ikke bare træde ind i et forhold for ugen kæresteri og alt sådan noget. Man skal virkelig mene det. Man skal have den forelskelse i hende. Gør hun noget godt for mig? Eller gør hun noget, der ikke er godt for mig? Og det kunne jeg godt have brug for at vide den gang, eller for at høre af mine kammerater. Selvom de prøvede alt. Men ja, jeg var så dyb forelskelse. Når man er forelsket, så ser man ikke alt det der problemer. Og den her periode, hvor jeg var kærester, og altså noget, der skubbede jeg også mine venner til siden. Jeg var ikke sammen med mine venner, fordi jeg fokuserede på at være sammen med hende.
Altså, og det er virkelig usundt, fordi man skal også huske at finde en lige balance mellem sine venner og sin kæreste. Men nu er jeg på efterskole, og jeg har det super godt. Jeg får spillet noget musik, får ordnet mit musikstudie, laver podcast, som jeg gør lige nu, og jeg har en pisse sød, dejlig kæreste. Og hende har jeg ikke følt den jalousi overfor endnu. Men selv så ved jeg, hvad jeg skal gøre, fordi jeg har gode kammerater omkring mig. Og jeg tror, at lige nu, så tror jeg godt, at hun lytter med. Så hvis du lytter med lige nu, min dejlige skat, eller musmus, så skal du vide, at jeg stoler på dig. Og jeg elsker dig utrolig meget. Så ja. Hvis jeg kunne lide denne podcast her, og I gerne vil se en part 2, hvor jeg taler om jalousi, og alt sådan noget, hvor jeg forklarer det lidt længere, og måske tager nogen med i min næste podcast, så skriv det til mig. Skriv en kommentar eller et eller andet, like videoen, så vil jeg lave en part 2, hvor jeg taler med folk om jalousi, og måske min mor eller min lillebror, eller min kæreste. Hvem ved? Så hvis du kunne lide den, så giv videoen, eller denne podcast et like, mener jeg. Og så håber jeg bare, at du har hygget dig, og du vil gerne lytte med næste gang. Jeg skal nok sørge for at uploade det podcast oftere, og det ikke bliver sådan, at det går 3 måneder, 4 måneder, at det sådan bliver sådan måske hver måned, eller hver uge, eller hver anden uge, hver tredje uge. Men jeg er på efterskole, så jeg har rigtig meget at se til. Så yes, du må have det som det ser ud. Pisse godt. Jeg elsker jer alle sammen. Så ses vi i min næste podcast. Vi ses.